Og det er det ikke. Det er set godt af, Lu. Og nu er det og nu skal vi til at spise nogle rigtig sure æbler fra Vicks træ. Ja, nu spiser jeg det simpelthen. Og så tag en bid af den. Vi kan være der Tag en bid af det og græd. Græd i mit ansigt. Forresten, måske kommer der til at være flere episoder. Du skal ikke spise. I dør. Hey, må jeg prøve? Ja. Har du ikke noget vand? Og nu skal kameramanden til over. Mig. Så er det ham. Bare der til et bid derhjemme. Eller nu skal jeg F igen. Nu skal jeg tage et billede af det, jeg bliver så vist. Det går smart. Må jeg se æblet? On your face. Ja, sådan. Slug det. Slug det. Ej, hvor klart.